præcis. Det er dilemma, helt rigtigt. Dilemma der. Skal jeg høre det, eller? Så går I andre stille og roligt over, stiller jer ved siden. Yderkredsen fortæller inderkredsen, hvad en kurve er. Finder I ordet sat sammen, ordet system sat sammen med andre ord? En koordinatsystem. Jeppe, hvad kommer du til? Et lydsystem, ja. Sne. Du skal ikke være så forsigtig, ikke? Du ved en masse ting. Sne, som ja.